Hej, Victor. Nu skal vi ned og hjælpe os rigtig meget. Godmorgen alle sammen. Har I sovet godt? Det har vi. Prøv at se, John. Prøv at se nu. Prøv at se, du er bare. Han er på video. Han er optaget. Godmorgen alle sammen. Så er der en hård dag, jeg ikke en dag. Og så er der FCK-kamp i dag. Ja, han er sindssyg, som I ved. Og det her, det er lige en morgenhyggestund inden det er arbejde og skole. Og jeg skal ned til Femmerforbindelsen i dag, igen i dag. Og sætte store køkken op til de polske håndværkere, der skal arbejde på broen. Eller romanerne.